Velkommen til den korte selvcompassion meditation. Compassion, eller medfølelse på dansk, involverer en ikke-dømmende interesse og opmærksomhed for en selv og andre, og et ønske om at lindre lidelse. Medfølelse baseres på empati, det vil sige evnen til at mærke sin egen og andres smerte, og et ønske om at lindre denne smerte. Så kan du sætte dig godt til rette på en stol eller på en meditationspude. Hvis du har behov for at ligge ned, så gør du bare det. Luk øjnene, eller kan kigge på et punkt foran jer. Og bare lige sådan lande her. På den her særlige dag. Træningsprogrammets sigte er at forebygge empatiudtrapning som en af de mentale sygdomme, som man kan blive ramt af, når det er, man befinder sig i de her psykiske eller følelsesmæssigt belastede arbejdsområder. Så da programmet ligesom både omhandler det at optræne en opmærksomhed på, hvordan man har det, og være i stand til at kunne agere med det, samtidig med, at der er specifikt fokus på at arbejde med det, vi kalder medfølelse eller empati, eller på engelsk compassion, så er det ligesom formålet med programmet, at det ligesom peger i retning af at være opmærksom på de aspekter i ens arbejdsliv, så man netop får forebygget, at man bukker under, for det med hele tiden at skulle vise omsorg. Men måske faktisk lære sig at vise omsorg for sig selv som en berettiget del af det her omsorgsarbejde. Der er egentlig ikke nogen typisk dag på et hospice. Egentlig så prøver vi meget at arbejde ud fra, at det er på patienternes præmisser. Så når jeg møder på arbejde, så de patienter, jeg skal passe, der starter jeg ligesom med at høre, hvad det er, de kunne tænke sig, og hvad det er, de gerne vil bruge deres kræfter på den dag. Der kan godt være perioder, hvor det er belastende. Hvor der er nogen, der kommer lidt med hjem. Og hvor man godt kan mærke, at der er noget, der fylder meget. Men vi får jo supervision, og vi bruger også hinanden, kollegaerne, rigtig meget til at snakke. Men der kan godt være perioder, hvor der er noget, der er meget belastende. Når du udskriver en patient fra et hospital, så kan du godt sige, at det har været et forfærdeligt ophold, og de har ikke fået det ud af, at de ville, eller det der brækkede ben er godt nok blevet sat sammen, men det er ikke blevet helt så godt. Jamen, der er altid noget, man kan sige, jamen det kan være, at du skal tilbage igen. Man kan ikke sige til en hospicepatient, når vi håber, det bliver bedre næste gang. Du har den her ene gang til at gøre det godt. Og det er måske der, hvor den største pres bliver. At jeg tænker, jeg kan ikke gå på kompromis med noget som helst. Jeg bliver nødt til at give mig selv 100%. Langt de fleste, viser det sig, vender det indad. Det er sjældent, at man bebrejder systemet eller sine kolleger noget. Det er snarere ens egen utilstrækkelighed, der står for skud. Og det er der, at træningsprogrammet ligesom sætter ind. For der lærer man sig at være med afmægtighed.
Man lærer at være med det svære. Man tør være nærværende med den smerte, man også selv føler, når man står over for noget lidelsesfuldt. Og der er en eller anden form for forløsning eller accept i det, som gør, at man ikke kommer det ned i rygsækken til alt det andet. Og nu skal vi lige så stille til at komme ud af bodyscan, så du kan åbne øjnene og få lidt lys ind. Hvis naboen sover dybt, kan du lige så stille prik til hende. Så lige så stille for lidt liv i kroppen igen. Altså det at være sygeplejerske på hospice er jo krævende på den måde, at man hele tiden sådan prøver på at scanne patienter og pårørende for, hvilke behov de har. Så man er hele tiden sådan meget ude i andre mennesker, hvis man skal være en dygtig palliationssygeplejerske, som skal finde ud af, hvad er det for en pleje og omsorg, der skal til her, for at de mennesker kan have det så godt som overhovedet muligt. Den træning, vi har fået, den gør, at man som sygeplejerske sådan samler sig lidt om sig selv, og ligesom mærker sig selv og sin egen krop, og hvor er det lige, jeg er henne, og hvordan føles det at være mig. Og det tror jeg er vældig vigtigt, når man skal gå ud hele tiden og være vidne til min egen lidelse, og også være dygtig til at scanne og spotte, hvad det er, de har brug for, de mennesker, som man omgås i det daglige. Så det bliver sådan en form for omsorg til de sygeplejersker, der arbejder her og være med. Så vil vi gerne have, at I sætter jer sammen to og to. Og jeg skriver nogle spørgsmål op på tavlen, som vi gerne lige vil have jer til at snakke om. Jamen, det var faktisk noget af det, jeg sådan blev opmærksom på, da jeg lå her også. Det er det der med, hvor meget jeg faktisk er blevet bevidst omkring det der med de forstyrrende tanker, der kan komme ind i min hverdag, hvor jeg er blevet meget mere bevidst om ligesom at få, ja, få sluppet dem, og så for at holde fokus på det, jeg er i gang i. Men det er også godt at gøre det sammen igen, fordi man får sådan lige genopfrisket, hvor godt det egentlig er. Hvis man ikke lige får det gjort helt så meget derhjemme, så får jeg lidt sådan der, ej, jeg skal også gøre lidt mere. Compassion bruger jeg også, hvis jeg har haft et, eller hvis jeg har et kompleks, jeg har haft nogle specielt en herre, som endte herude hos jer for nylig, en ung fyr med små børn, hvor er jeg så der er en gammel sygeplejerske, der har sådan et sjovt udtryk. Ja, hun siger altid, at man skal ikke have for mange mænd med i sengen om aftenen. Og der var altså et stykke tid, jeg havde to mænd med. Og der brugte jeg meget af det der, at kompassen, at jeg havde lært, at jeg tænkte gode tanker om ham og lå ham være. Mm. Og det gjorde så, at jeg selv blev rolig, altså. Men det var fandme svært. Altså, jeg kan også mærke, at jeg bliver berørt nu, fordi det var virkelig, jeg synes, det var svært. Altså, ja, det kan jeg godt forstå. Det. Men der brugte jeg compassion, ja. De her mindfulness-teknikker arbejder med ens kropslige tilstedeværelse. Ikke kun for at kunne mærke ens belastningsgrad, men også for at være i stand til at opøve den indføling med et andet væsen, som er påkrævet, når det er, at man skal udføre så sensitive handlinger, som det drejer sig om, når man har med døden at gøre. Så ved at rette fokus mod f.eks. sit åndedræt,
sine følelser i hele kroppen, som de her teknikker ligesom stimulerer til, så er man bedre i stand til både at integrere den viden, man allerede har, og gøre brug af den i de særlige situationer, der er. Så de her teknikker, man lærer på træningsforløbet, er med til at accentuere en handlekraft og en tilstedeværelse. Ja, for mange år siden, der startede jeg på et grundforløb i massage. Og jeg tænkte, nu skulle jeg lære en masse teknikker og sådan noget. Og så var halvdelen af kursus meditation. Jeg tænkte, hold op. Men hvor jeg lærte den der med, jamen du kan ikke være nærværende, du kan ikke være givende, hvis du ikke er godt grounded i dig selv. Fordi jo mere man kender sig selv, jo mere man er grounded i sig selv, jo mere kan man give, tror jeg. Så da det her det kom op, så var det jo bare endnu en chance for at få noget med sig. Flere der vil dele lidt. Det er dejligt at høre lidt fra jer alle. Altså jeg tænkte på den første gang, efter en lang arbejdsdag, og så skulle herind i 3 timer, jeg tænkte, åh, hvordan klarer du det nogensinde? Men jeg gik herfra med mere energi, end hvis jeg var gået hjem efter normal arbejdstid. Og det synes jeg da også, jeg mærker derhjemme, efter at have lavet det, at efter sådan en lang arbejdsdag, gå hjem og lave det, og så få mere energi til aftenen, det synes jeg er vildt. Ja. Er der nogen af jer, der bruger det i arbejdssammenhængen, enten med kolleger eller døende eller pårørende? Har du ikke sagt, du har brugt det, Christina, eller du synes, du bruger det bevidst? Jamen, jeg tror, jeg har altså for noget tid siden, hvor jeg stod i lang tid med en der var døende, og hvor det ligesom bare trak ud, og hvor man bare stod ved siden af hende sammen med manden. Og der, altså, det tog så lang tid det hele, og det føltes egentlig sådan, jeg kunne bare mærke, at jeg egentlig havde en ro, og ja. Det var også det, vi snakkede lidt om, ikke også? Og netop så det der med, jamen, så andre mennesker spejler sig jo, det ved vi jo. Så hvis vi ligesom står og har den der ro, jamen, så fører det jo selvfølgelig også noget over til den pårørende, der er der, ikke? Jo. Og dybest set også den, der ligger og døende, tænker jeg. Absolut. Altså. Absolut. Det får man aldrig at vide, men det tror jeg også. Det tænker jeg. Kan vi vende tilbage til åndedrættet et øjeblik. Og vi kan tage en dyb indånding. Og give slip på udåndingen. Det var den korte self-compassion meditation. Og du kan åbne øjnene, når du er klar. Jeg skulle have en samtale med nogle piger på, de var 22, det var søskende, 22 og 24, fordi deres mor, hun lå hos os og var meget syg. Og jeg var egentlig, jeg havde mødt pigerne sådan hils på dem, men jeg havde ikke snakket meget med dem inden. Og da vi så går i gang med samtalen, så viser det sig, at de har det rigtig svært og er meget belastet, og faren bruger dem til at læse af på. Og lige pludselig sad jeg i en situation, hvor jeg slet ikke, altså jeg havde slet ikke lige set det komme. Og der vil jeg sige, det der med sådan lige at kunne sidde og lige begge ben ned på jorden og lige trække vejret dybt. Og, altså, fordi ellers så kan man næsten godt have lyst til at flygte fra sådan en situation, eller få sådan en tanke om, ej puha, det virkelig, altså, det var virkelig stort, og der var virkelig mange, og jeg kunne ikke løse det. Altså jeg blev nødt til bare at sidde og lytte til de piger og høre på det, og være i det. Og der vil jeg sige, at i sådan en situation, der er det simpelthen guld værd, fordi man kan lynhurtigt. Altså der kommer den der ro, altså min krop kender det, så når jeg laver de der vejrtrækningsøvelser, så kan den huske det, og så kommer der sådan en, så forplanter der sådan en ro. Det er en gylden dag.
en dag, som kun er beregnet til sin egen søde udfoldelse. Det eneste spørgsmål er, hvor meget af dens rigdom kan jeg tage ind? Hvor velsignet kan jeg lade mig selv være midt i verdens kaos?